Maria tester lifehacks, fordi der er aldrig noget på internettet, der passer. Det er snart sommer, og jeg er en af de typer, som simpelthen ikke kan blive sommerbrun. Men jeg har fundet... Hallo! Jeg har fundet en løsning. Jeg har nemlig fundet en DIY på Instagram og YouTube, hvor folk laver deres egen selvbruner. To be the DIY self-tanner using cocoa powder. And I've done it already. What the hell? It's kind of interesting. Just put it... Det er super nemt. Man skal bruge en body lotion og en kakaopulver. Så jeg tænker, skal jeg ikke lægge krop til og se, om det virkelig kan passe? Virker en DIY selvbruner? Hvor meget kakao skal jeg bruge? Jeg vil godt være rigtig brun. Vi fylder bare på. Yes. Ups. Sommer. Vinter. Power. Altså, der er jo nogen, der gør det her. Sådan seriøst. Men jeg har jo lovet jer, at jeg vil teste, om det virker lige så godt som en normal selvbruner. Test nummer 1. Smid selvbruneren af på en hvid t-shirt. Indtil videre ikke en særlig god start. Der er lidt pletter på. Den smitter lidt af. Men det er jo på mine hænder. Vi skal jo se, hvordan den er indeni, når vi er færdige. Så ned i buksen med den. Kom ned. Ja, så er det her. Hej. Kan du se noget lidt på mig? Det er selvbruner, jeg selv har lavet. Ja. Men hvad synes du om det? Er det en go eller en no-go? Jeg vil sige, det er en klar no-go. Du er bare jaloux. Vi går. Kom, vi går. Bare jaloux. Test nummer 2. Kan selvbruneren klare vind og vejr? Det regner bare ikke lige i dag, så vi må gøre det på en anden måde. Med at sætte en lille regndiffuser. Så lad os se, om den kan klare det. Vi går. Yes. Godt. Jeg tror det er nok. Test nummer 3. Kan man kramme en ven, uden det ødelægger hans tøj? Ham der. Det er Oscar. Ham tager vi. Han har hvid t-shirt på. Det er genialt. Oscar! Hey! Ej, hvor er det godt. Så. Jeg løber lige op. Jeg har yes. Lidt travlt. Det gik. Hans t-shirt er ødelagt. Pisse sur. Så må vi se, hvordan den klarer det. Jeg går her. Det ligner lort. Det er ikke fedt. Det ligner en, der har rullet rundt i en møding. Jeg var meget pænere før, da jeg bare mig selv.